storkjøkken så setter du 3 slike mennene og setter på 40 liter med vann. Og det tar en halvtime å koke opp. Og det som som laget en konstruksjon og som gjør at vi kan skifte ut. Hvis den brent opp, så setter du inn en ny en. Og da kan du holde det kokende så lenge du vil med en slik en. Når man som forsker har arbejdet med de her ting i mange år, så er det en fantastisk oplevelse lige pludselig at få stukket et komfur i hånden, der brænder så godt. Og det er en meget avanceret forbrænding, der sker inde i komfuret, men det ser nemt ud. Og jeg har ganske simpelt ikke været ude for set noget lignende, og det er ganske simpelt genialt. Temperaturen, jeg opnår i toppen af forbrændingskammeret her, altså under gryden, vil være en 700-800 grader. Og den røg, der kommer ud, vil være ren i forhold til den røg, der for eksempel er fra et bål. Når det brænder perfekt, hvor det ikke er forstyrret af blæst og sådan noget, så kan man faktisk bruge det her komfur indendørs. Det bare handler om, det er at få lavet hullerne, de huller, man kan se her i forbrændingskammeret, at få lavet dem i den rigtige størrelse og den rigtige mængde og de rigtige steder. Og det er forskelligt afhængigt af, hvilket brændsel man brænder med. Jeg har jo rejst rundt i Afrika nå i 10-12 år, og når jeg tenker etter og ser alt det som avfall rundt omkring. I Ghana der det har 700 000 kubikkmeter med sagmugg i året som ikke blir brukt. Og så har du alt avfall fra mølledrift, nøtteskall i Mosambik. Det er cashewnøtteskallet, det brenner som parafin i den ovnen. Hvis du ikke har ovn, så brenner det med svart, ubehagelig røyk. Her brenner det røykfritt. Og så har du Kampala, der når du ser i søppeldunkene der og får sortere vekk flatkjørte katter og bikkjer og marabuer, så det mye fint brensel der. Jeg vil si at hvis de sorterer det vekk, altså sorterer det før det blir søppel, og tar vare på det, tørker det og tar vare på det som annet, så vil jeg tro at i alle fall 30% av søppelet kunne brukes i denne ovnen her. Jeg må legge det opp slik at ovnen passer inn i miljøet og passer inn i den bruken som folk er vant med. Litt grann endring må det til, men denne ikke så grolig forskjellig fra det de er vant med. We heard about it a year ago when we understood that one of the tests of this oven were taking place in one of the refugee camps up in the north. And we got so interested in it because when we found out that we're using grass instead of wood and other sources for energy, we, after certain testing was finalized, ordered 20,000 of them